Mit navn er Dieter Betz. Jeg er pilot og har i over 20 år været ansat som pilot i som trafikflyver i et dansk luftfartsselskab. Og i den forbindelse havde vi en kontrakt i Sydamerika, hvor vi fløj med vores Boeing 737 for et selskab dernede, hvor vi blandt andet fløj ruteflyvning mellem Trinidad og Georgetown i Guyana. Og i den forbindelse har vi været ud for en hændelse, som har vakt meget en diskussion mellem piloter og folk i det hele taget, dem vi talte med. Og vi fløj en natflyvning fra Trinidad til Georgetown. Det tager cirka 2 timer. Ikke meget trafik, der er meget stille. Vi kunne bare høre at på radioen, at foran os lå et lille fragtfly fra samme selskab på vej til Georgetown. Et fly, der flyver lidt lavere og flyver lidt langsommere. Fløj med 450 km i timen. Og der var alt stille, indtil vi pludselig hørte en meget ophidset stemme på radioen fra det fly, fra den pilot foran os, at han blev fuldt af et lys. Og det lys, de fløj ved siden af ham med samme hastighed, altså 450 km i timen, noget hurtigere end en helikopter normalt kan flyve, hvis man kunne tænke sig, at det kunne være sådan noget. Men det var så kraftigt i lys, at det oplyste hele maskinen, og hele cockpittet var simpelthen oplyst fra en kæmpe projektør. Og kaptajnen, da han ikke havde passager med, så kunne han tillade sig et lille eksperiment, og en gammel gavet mod erfaren kaptajn, som drejede lige så stille til højre ind mod lyset, for at komme tættere på, for at se eventuelt, hvad det var. Og da han gjorde det, så begyndte lyset sådan lidt stille og faldt bagud og blive langsommere. Så den holdt sig sådan i forskudt stilling bag ved flyet. De kunne stadigvæk se det, og det lyste stadigvæk lige kraftigt. Og så gav han styring til sin styrmand og kravlede selv ud i den mørke fragtkabine, hvor han så kunne komme til at se ud af de bageste vinduer, for at se lidt nærmere på det her fænomen, for at se, om der var eventuelt metaldele, som reflekterede noget af lyset, eller positionslys, eller hvis det var en helikopter, så ved man tydeligt kunne se de roterende blade fra lyset osv. Der var indsigt, det var simpelthen bare et kraftigt lys, som en sol, der fulgte dem. Og så begyndte de deres indflyvning til Georgetown, og så forsvandt lyset bagud. Det var det. Og vi fortsatte vores flyvning og begyndte at stige ned fra vores 10 km højde. Helt klar nat, måneskinsnat, stjerneklart. Og vi kunne se det her kæmpe sumpområde, vi fløj henover, hvor vandet spejlede sig mellem jungletræerne. Et område, som vi vidste fra vores dagflyvninger, hvor der absolut ingen mennesker bor. Der er ingen nogen indianer eller naturfolk, der bor der, altså det er simpelthen utilgængeligt, fordi det er et stort malariaområde, og så der var ikke nogen mennesker, der boede i det område der. Og vi var kommet ned i 2.000 fod, som svarer til omkring 600 meters højde. Du kan se Georgetown i det fjerne, sådan på 50 km afstand, se lyset fra byen. Og mens vi nærmede os, så pludselig blev der tændt et lys foran os, som var så kraftigt, at vi blev blændet af det. Og det var ikke i samme højde, men det var ligesom nedenunder os. Og vi kunne ikke se højden af det, fordi det var bare et kraftigt lys, man kigger ind i. Der var ingen mulighed for at se, om det spejlede sig eventuelt i vandet, eller om det oplyste jungletræerne. Så det lyste bare enormt kraftigt. Og så forsvandt det ind under os, og så drejede vi rundt lige så stille. Og mens vi drejede rundt, så kaldte vi på styrten og gav ham besked om at slukke lyset i kabinen, for at vi skulle have samtlige passagerer til at se på det os, og have styrten stående i cockpittet bagved os, for at have ham som vidne også. Fordi som pilot er man ikke så meget for at komme hjem med
et eller andet spøgelseshistorie, som vi vil helst have så mange vidner som muligt. Og det havde vi så i det her tilfælde. Der var over 100 passagerer ombord. Så vi fløj en stor bue omkring og kom hen imod lyset igen, som sad dernede helt stille og lyst enormt kraftigt. Og så foreslog jeg, at vi skulle tænde alt vores lys på flyveren. Og der i en Boeing er der en Boeing 737, er der sådan et håndtag eller en kontakt, som kan tænde alt lys på en gang. Så det satte vi på. Taget sådan 21, 22, bum, af med det igen. Og så slukkede lyset foran os i det samme tidsinterval, 2 sekunder, og tændte igen. Og når jeg tænker på det, så får jeg stadigvæk gåsehud ved det, fordi det virkede så stærkt på os, at vi fik ligesom et svar dernede fra. Og så fløj vi hen over det, så var det væk, og så landede vi. Og inden vi landede, gav vi selvfølgelig et rapport på radioen om tilfældet. Og næste dag var militæret ude at flyve med alt, hvad der kunne flyve. Afsøgt området, undersøgt det hele, for at finde eventuelle spor efter noget som helst i junglen. Vi fandt intet. Men det, der var interessant, så efter det var sket her, og vi kom hjem med vores vidner, plus et andet fly, som havde set det, det åbnede ligesom op for posen, fordi der snakkede vi med piloter, som så kom frem med, at det er ikke første gang, de har været ude for noget, de har set i luften, som de ikke kendte årsagen til. Og det var hovedsageligt tingene, der bevægede sig med meget stor hastighed, som var trekantet, og som også kunne ses på radaren, og som bevægede sig med enormt store hastigheder. Og, men som pilot er man ikke så meget for at komme frem med den slags ting, fordi man kan meget hurtigt miste sin troværdighed som pilot i luftfartsselskab, hvis man kommer hjem med et eller andet fantastisk historie, som man ikke kan bevise, som man er alene om. Men vi havde altså alle vores vinder, og det var kaptajnen, stewarden og samtlige passagerer, der havde set det. Det har påvirket mig i den retning, at jeg har været meget, meget skeptisk indtil da over for de forskellige beretninger, jeg har hørt, og synes, de var fantastiske. Men efter den her oplevelse, så er jeg begyndt at interessere mig lidt mere for det. Altså fundet ud af, at der findes utrolig mange beretninger af folk, som airline-piloter og højtstående officerer og videnskabsmænd inden for NASA, og endda astronauter, som er kommet hjem med beretninger om nogle ting, hvor man står tilbage og undrer sig, hvorfor bliver det ikke undersøgt, eller hvorfor bliver det ikke offentliggjort, hvorfor bliver det holdt hemmeligt, hvis der er noget derude, som vi burde vide. Ja, hvis man tænker nærmere over det, eller hvis man tænker på, at den teknologi, som der eventuelt bliver brugt i den sammenhæng af de forskellige ting og fartøjer og UFO'er, man har set. Hvis det er en teknologi, der er kendt her på jorden allerede af nogen udsigte folk, videnskabsmænd eller teknikere, specialister eller regeringer, så kan jeg forestille mig, at det er en teknologi, som man jo allerhøjeste grad kunne tænke sig at få fingrene i, og dem, der får fingrene i det først, vil kunne blive til en ny verdensmagt i det, at man altså kan bruge det også militært. Militært er sikkert meget interesseret i den slags ting. Og når militæret er interesseret i det, så er det jo ikke interesseret i, at det bliver offentliggjort. Det kan jo bruges strategisk. Så på den måde kan jeg godt se, at man forsøger at holde det hemmeligt. Plus at vi her på jorden stadigvæk bruger fossile brændstoffer, hvor dem, hvis man kan sige det, har udviklet en teknologi, hvor de tilsyneladende kan ophæve tyngdekraften og bevæge sig rundt med enorme hastigheder, uden at bruge fossile brændstoffer.
Så vidt jeg har fulgt med i det, så er England og Brasilien gået med i det og offentliggøre, frigive de der rapporter. Er der nogen af dem? Så jeg mener jo også, at det burde ske i et demokratisk samfund. Men som sagt, så længe militæret er blandet ind i det, og det er det jo i allerhøjeste grad, så vil det være svært at få det frigivet. Ja, vi har jo set før, at man globalt kan udøve så meget tryk på eller en regering, at man til sidst bliver tvunget til det. Men jeg tror også på, at der er så mange store kræfter i gang med at forhindre det. Jeg tror, så længe vi har olien og kan lave den om til brændstof, så vil jeg også tro, at der er nogen, der er interesseret i, at vi bruger vores olie til sidste dråbe, før vi begynder at frigive alle de planer, der er. Jamen, der findes jo utrolig mange opfindelser allerede, som får biler til at køre på trykluft og på biogasarter og lignende, hvad der er af skuffeprojekter. Det er bare et gæt fra min side, at det er, man har indtrykket af, eller man kan have en mistanke om, at det bliver opkøbt af storfinansen, af olieselskaberne og lignende, indtil der ikke er mere olie. Jeg er egentlig forbavset over, at der stadigvæk er en uvilje at spore i pressen om den slags ting, fordi man tilsyneladende ikke kan tage det alvorligt endnu, fordi man det er jo mange gange, at tingene bliver latterligt gjort, ikke sandt? Men jeg kan stå her og sige, at jeg har set det, jeg har set. Det er da helt klart, det er helt naturligt, at vi burde vide noget mere om det, at man kunne forestille sig, at de forskellige hændelser, der har været, at man gik ind i en undersøgelse af den slags ting. Men det er ligesom, generelt har man på fornemmelsen, at man slår det hen til nogle fænomener, som enten skyldes vejret eller nogle andre ting, eller noget, der opstår i folks hoveder, hvor man faktisk ikke går ind i sagen eller undersøger det. Og det får mig til at føle, at der er noget, som vi ikke ved, altså os, der går her på jorden. Vi ved ikke, hvad der bliver holdt hemmeligt, eller hvad der bliver, hvorfor det ikke bliver undersøgt, eller kommer frem i pressen. At almindelig information til befolkningen. Med hensyn til at stå frem, som nogle folk har gjort rundt omkring i verden, så synes jeg, at det er meget modigt gjort, og jeg synes også, at man skulle på alle måder sørge for, at de der mennesker er beskyttet på den måde, at ligesom den der luftkaptajn fra Japan Airlines, som blev fyret, fordi han havde rapporteret noget, han har set, og passagererne har set, og hans styrmand har set, og han rapporterede det, fordi han gjorde det ud fra flyvesikkerhedsmæssige årsager og bevæggrunde, fordi når han bliver fulgt i sin Boeing 747, sådan en jumbojet, af et objekt, der er på størrelse med et hangarskib, så er det da helt klart, at det vil jeg da også fortælle, det vil jeg da lave en skriftlig rapport om, fordi en skøn dag, så flyver vi ind i sådan et apparat, og jeg mener, det der flyvesikkerhedsmæssige aspekter i det også. Og derfor er det meget naturligt. Og det er jo tankevækkende, at astronauter står frem og siger, jamen, det har vi set siden 1950. Og det er jo fantastisk, at vi ikke ved mere om det.